Jeg stiger ud af Helgerode. Jeg stiger ud af mit vindue, langt, langt bort, så langt som mit øje kan trænge. Der følger mit blik hver lille prik, der snegler sig frem mellem aure og enge. Jeg stiger ud af mit vindue, langt, langt bort, så langt over marker og høje. Hvad søger mit blik? Jeg ved jo, hun gik, og nu er hun fjernt fra mit søgende øje. Jeg stiger og stiger mig bare bort, langt, langt bort, så langt fra den glade skær sommer. Må bliver den lyseste dag dog sort, og timen så lang, der før syntes kort, når man venter en, som man ved ikke kommer.